Meu. Wel? Het is een fucking droomliga. Ah, dat is niet zo goed. Ik wil aan de blok. Some Mike. Ja. Ah, die gør det faktisk ikke mere. Det er din gang, hed. Det er heller noget andet. Det har jeg faktisk også. Nu skal du ikke dø. Jeg har altså ikke nogen shotgun. Der er en eller anden dude med en skar. Har du en gun der? Ja, okay. Hvor er der en? Jeg kan faktisk også godt høre ham. Jeg tror, hvor han går lige over mig! Jens, skynd dig! Ja, han er herovre! Kom! Flæk den her trappe! Jens! Om han er så... Hvor fanden var du henne? Ja, dernede! De er lige udenom dig! Ja, ham der, han er... Så. Ham der, den anden, han er så low, Jens. Ham der. Wow. Eller noget, om sådan. Der er to. En. Så jeg kunne heller ikke nogen chance for, når jeg havde kun grøn her. Ej, du mener ikke, du tager den der i stedet for. Jeg havde en suppress bowl. Det kan jeg blive ved. Fuck. Det der. Nå, prøv at se, det der var det eneste, jeg havde. Altså, jeg kunne ikke gøre noget. Wow. Jens, det der, det er så dumt.
gør det der. Hvor gjorde du det? Den var så fucking tæt på at gøre det. Du dør. Skal du gå og dræbe dem? Og Jens, hvordan er det lige din guns, de sidder i stand? Hvad mener du? Du bliver slet ikke have din gunsovn der. Hvordan har du det? Ja. Ja. Nå, for mig der. Du først rift to go. Bagefter suppress skarn, og så suppress bolt, og så din shotgun, og så bagefter så din hvad det hedder? Din handcannon, så. Åh, Jens, du skal rift to go ham. Hvorfor gik du ikke efter kill? Jeg ved det. Jens, for mig er din rygsæk, den bukker bare helt vildt. Stadigvæk. Hvorfor tager du ikke kister, der er noget? Der. Det er ikke en famous, det er en... Hvad er det, den her? Nej. Jeg er P90. Jamen, det er på grund af, at jeg glemte, hvad den hed. Hvad er det, du har gang i? Den ramte træet. Wow. Nu skal jeg træde danse. Kom. Og sådan, alle grene, de laver bare den samme tid. På den træne portale. Fuck. Hvis du fik ind på det der, ikke? Fuck, det kunne være vildt. Du vil ikke kunne ramme nogen på grund af et deres højt op. Jeg tror ikke, du skal regne med, at der er nogen, der ikke er lootet sig. Det der Nidjo, han sidder og spiller, Jens. Bare fuld med screen. Shit. Jeg ved det ikke. Nej, det var en telefon. Åh, det er Jens, det er Nidjas mic, der er der. Prøv at se den der kæmpe mik, der han har der. Den er stor og lang. Nej, du kan flække den. Kan du også flække lampen? Det kunne man så ikke. Der er ikke engang noget skrivebord tilbage. Jens, skal du ikke finde nogen at pølse dem? Jeg prøver fucking at tage din whiff to go. Jens, jeg så lige. Jombanakke! Ej, Jens, bare tage en whiff to go og finde nogen pølser. Jens, bare tage en whiff to go mod teltet. Så er det kommer mod teltet, så... Så er det bare sådan en base og helt op i tomben. Fuck. Det gør det, Jens. Hvis man kommer over 400 meter et eller andet, så dør man. Så.
Glück, Sniper. Nein, du Gewehrgräne, bist du Fickab. Fuck die Gewehrgräne. Was du denn so geht funky, ja? Ich will so Waffen wegen Wieger, ja? Nein, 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 nein. Ich geh leider nicht so lange dort, Jens. Da war ich alles durch, eigentlich verdammt, ja. Du da, ja. Hey, Goldie Daniel! Hey, Goldie Daniel! Hey, Goldie Daniel! Fuck, Angel. We have to go washing. Was denn? Du bist getrunken! Ah, IT ist genug! Hier ist er verkehrt! Oh, shit! Ja. Oh, okay! Ja, okay! Nein, Ding, ich muss am Hall! Jens, noch die Tür, also das war Rift to go, liebe zusammen! Ist gut! Ja, du, Jens! Jens, Rift to go! Ich wollte nicht so viel kommen. Eier Trolli! Ja, Bro. Ich wollte du Farb den Appen. Ei. Nur shootet. Nur tiltet. Nein. Ich war schwer besonnen, der Kiegef da. So, jetzt nur Haar haben. Keine Weg. Nein. Der war laut. Nein! Du hast nicht gesagt, dass ich mich fahre. Du hast nicht gesagt, dass ich mich fahre, aber ich gut habe da, ja. Du hast jetzt Ballon jetzt. Du hast gesehen, wo er ist. Die ist so dumm mit den dummen Ballons. Ich kann mal sehen, wo die hin. Nein, jetzt auch in den Base. Pass auf, ich kann mal sehen, dass Ballon liefer. Ey, warte, fuck. Herr Lieder, du kommst vor ihm. Oh, okay. Was fände er dir? Was fände? Was geht da dir wohl, Jens? Was ja da Jens, aber dann Rift to go, aber fuck it, ey. Nu dør du. Seis! Du skal ind mod zonen, du skal ikke ud mod den. Bare rush dem. Nej, du synes sgu da heller ikke. Bliv snipet. Der er en guldballon, Jens. Har du klaret den challenge? Den er lige... Hvor fanden tog du den? Åh, oh, ja, okay. Den ligger dernede ved det der hus med... Med den der... Du er tæt på. Nej, lidt mere til venstre. Det er højre. Højre. Lidt mere til højre. Den bygning med launchpadden. Ja, yes, den er nede under træet. Kan du ikke se? Ved den der bil? Hold da kæft. Og hvor tænkte du dig ud over? Hold kæft, det kunne jeg grine. Dead på. Det var dead på, Jens. Har du ikke også set over, at de kan komme bagfra, Jens? Nej, sgu da. Okay, Jens, ved du hvad du skal fucking gøre? Ej. Byg en lille base. Og så også byg en om bagved dig, Jens. De kan så ret nemt flygte dig derfra. Godt. Åh, han er ved dig, Jens. Han er ved dig. Fuck. Ja, ah, okay. Ja. Yeah. Another one. Another one. Det kan være næst i dig. Okay. Jamen, det gør jeg også. Nej, jeg ved ikke, at nogen vinder nu. Nå, men tak fordi I så med den her video. Og hvis I godt kunne lide den, så smid et like. Og subscribe. Tryk ned på den knap, der hedder subscribe-knap. Ja. Nej, bare subscribe-knappen. Og så når du har gjort det, så tryk på klokken, og det kunne være rigtig dejligt. Ses.